Hej. Dog. Er du en flodhest? Okay. Ja, og vi ser her 2 skæve eksistenser. Woman no cry. Rabbiness og Snemanden. Tak for i aften. Kom godt hjem. Som mødte hinanden første gang i 2011. Hej. Prøv lige at se mine øjne. I er flotte, ikke? Jeg plejer gerne at lade folk lave en stigerkonkurrence. Den, der blinker først, har tabt. Kom. Ha! Du er blinket. Og så kan jeg for øvrigt også godt spise knapper. Og ind her. Nå, måske ikke lige de blå var de bedste. Jeg prøver lige at finde en her i stedet for. Okay.